闹僵了。Hej alle mine uler og ulænder, og velkommen til episode nummer 4 af Meet the Babs. Yay. Og i dag er det startet med, hvor vi sluttede ind i den berygtede slime. Hvad skal vi kalde den, dreng? Los Slimers. Men jeg vil bare lige starte med at sige, at den her serie, den kommer ikke til at købe videre på min kanal, fordi jeg har haft nogle optageproblemer. Især i de tre første. Voldsomt! Men jeg havde nogle problemer med lyden på min, så den kommer desværre ikke op på min kanal, men selvfølgelig se videre her på kanalen. Yes. Det er pisse fedt. Eller se videre på. Men skal vi bare sådan i gang med at tage nogle af de blogs her, eller hvad? Brian, du glemte, du sagde... Brian! Ja? Du sådan sagde med. Sådan, altså, hvad for, hvis man ikke kan se videoerne hos dig længere... Så skal man selvfølgelig se dem hen ved Kasper og Ulen. Men det gør de jo allerede, fordi jeg ser jo ikke den her video på min kanal. Nej, det er rigtigt. Men husk at tjekke Brian alligevel. Men vi skal bare mig nogle blogs. Ja. Hvad fuck? Hvad fanden laver du her? Mathias! Hvem er du? Hvad laver du? Hold da op. Det er jo ikke sjovt. Hvad laver du her? Skrub ud af vores map. Altså. Ej, Mathias, kom ind igen. Okay, det er fint nok at have dig på besøg her. Yes. Jamen, velkommen, Mathias. Tak. Jeg tænker, vi går op i den her slime, og så giver vi lige Mathias lidt stof og sådan noget. World tour. Der er jo meget ting. Men drengen, vi har ligesom ikke rigtig planlagt, hvad for nogle mobs, vi skal undersøge i den her episode. Nej. Jeg synes, vi skal undersøge Mathias. Mathias, hvad har du inde i dig? Jeg har faktisk ikke noget for de to almindelige ting. Nå, jeg har da også skåret herop. Men skal vi starte med at gå tilbage til basen, lige at få samlet, få lidt styr på, hvad vi har? Ja, yes. Ligge alt med crappy kisterne. Ja. Så videre. Drenge, bare lige pro tip. Jeg synes, vi skal gemme nogle af de her watermelons til melon seeds. Det er en god idé. Jeg har allerede spist min, så. Nej, jeg har 17. Åh, det er godt. Super. Det er godt. Så vi skal også have lavet en ny seng til Mathias. Sådan en, hvem en laver sådan en? Det kan jeg godt. Gæsteværelse, mig. Men Mathias, du kan egentlig bare lave dig noget iron i kisterne. Lave noget iron. Lave noget armor, det var det, jeg mente. Yes. Du laver bare lige noget iron, Mathias. Ja. Så undersøger jeg lige, hvad for nogle mobs vi og skal... Og det her, det er Bertha. Nå. Det er det. Nå. Hun er da godt. Ildreaktionen, det er vel. Det er jo. Hvad skal hun have? Drenge. Ja. Kunne det ikke være sjovt at undersøge villageren og snowman i den her episode? Og jeg skal over til villageren. Det er også Ulle. Men det er jo det. Ej, noget mad. Jeg tror, der ligger noget i kisterne. Det var en kylling. Eller så laver vi en skål. Ah, ja. Jeg laver lige nogle flere skål. Jeg tager lige lidt blocks med, så vi kan... Har vi egentlig nogle saplings? Nej, vi er der ikke. Jeg tror ikke, der er rigtigt, der har været nogen. Okay. Så... Jeg elsker det, der står til. Hvad sker der? Vi kan trade pil med ham. Hvor er det henne? Ja, jeg mener allerede, at vi havde en emerald, havde vi ikke det? Jo, det tror jeg. Altså, jeg har ikke... Hvad er der hernede? Ej, hvor nice! Åh! Ej, hernede skal vi bo. Drenge, kommer I ned til os? Jeps. Jeg laver altid kiste her vælger jeg bo. Ej, hvor har sødt. Her kan vi lave en charming table, så det hele. Seriøst. Jeg kommer. Ej, og der er også saplings her. Og vi har masser af venner. Mathias, vi har venner. Du er sgu ikke nogen ja. Ej, drenge, der er en jukebox. Ej, hvor fedt. Jeg føler ikke, jeg er en del af festen, hvor blev jeg i. Ej, Mathias. Åh, det er sgu da fucking fedt. Drenge, skal vi så have noget at drikke? Det skal vi ikke. Og stue! Stue, woohoo! Jam. Jeg lavede måske 60 skål. Det gør ikke noget. Drenge, det jeg tænker, det er, at vi lige hurtigt undersøger, hvad de her villagers, de trader med. Ja, det er godt. Okay, drenge, der er en, der trader bøger for emeralds i en fucked up villager. Og uld for emeralds, den kan vi sagtens tage. Ja. Så skal vi bare lave at barbere resten af foråret. Drenge, er det i orden, at jeg lige... Hvad i 17 uld? Det har jeg ikke. Drenge, hey. Ham vil gerne have dime, eller sikkert have dime boots. Drenge, har jeg lagt mærke til, at der lige præcis er 4 stole. 7 emeralds. Og der er lige præcis er 4 hvad, Kasper? 4 stole. En til hver. Ej, det er fedt. De har tænkt på os. Find en plads, drenge. Jeg er lige ved at lave en kiste. Drenge, jeg har lige traded med en villager. Så jeg fik en emerald. Jeg har 18 emeralds. Okay, jeg sidder
Skal vi have noget lækkert jazz, drenge? Er I klar? Skru op, for jeres Minecraft flyde. Okay, 2 sekunder. Jukebox, lads, Noblox. Jamen, drenge, jeg har 18 minutes. Åh, oh, det er fedt, jo! Jeg elsker den der music, det er virkelig. Den der godt, så kommer de der villages bare. Hallo! Skifter. Nej. Ja, yeah, så er det party. Rockmusik, headbang! Så kommer alle villagersne bare fester. Wow, ah, også mig. Der er fest, Mathias. Jamen, jeg kommer. Der er fest. Der er kommet 2 på 3. Ja. Okay, dreng. Okay, serious face. Okay, dreng, vi skal have nogle af de her billeder her. Hen i vores... Nej, hallo, skal vi ikke bo her? Skal vi bo her, lille pære? Okay, jeg er tæt. Lille pære. Dreng, ikke se, hvad der er herinde. Der er også... Nej, flere villagers. I henter lige sengene, drenge. Kan vi bruge en sapling? Må jeg godt tage sengene? Okay, drenge. Ja. Så tænker jeg bare i fremtiden, når vi skal nakke Ender Dragon. Ham her, ikke også? Han trader Eye of Ender. Nå, ham skal vi sikkert lige bestå, ikke det falder ud over. Jamen, jeg har masser af emner, skal bare købe. Ja, det, hvis... Køb simpelthen galt. Ja, det bliver nat, det er godt, så kan vi sove alle sammen i vores nye hjem. Det drenge, jeg har Eye of Ender, skal jeg bruge den nu? Nej, jeg skal ikke bruge den, nej. Stop, eller så. Skal vi gøre det inde i... Hvor skal vi... Drenge, jeg tænker, hvis vi skal bo inde i det hus her. Dreng, kender I følelsen? I står og hopper på en villager næse. Villager næse. Villager knows. Villager knows. Men drenge, skal vi ikke sådan, måske sådan fjerne det her væg, så rummet bliver lidt større hernede? Skal jeg købe dig en boost til nogen af jer? Der er emeralds. Jeg ved ikke, om vi har det. Hen, så vil jeg sove altid, drenge. Vi der er emeralds herinde, drenge. Hvor Der er emeralds inde i den selv. Der er en emerald blok op på Wistens hoved. Jeg henter. Hent. Op på hvad? Ved heksens hoved. Heksens hjem. Nej, men Mathias. Jamen det gør vi ikke nu. Det vi sådan vi tager mobsene sådan i træk. Ja. Du ved. Nå. Det er træls. Har du ikke set vores video altså? Jo, jeg så den første. Jamen resten af dem er jo kommet ud på det her tidspunkt altså. Åh, jamen så har jeg ikke kunne se dem. Nå, okay. Arh, der kan ikke blive en pickaxe i stykker. Okay, jeg begynder bare lige at gå det her pænt. Jeg sætter lige et billede her, og et billede her, og et billede lige... Her? Yeah. Jeg har 18 weed. Og det er der. Kan jeg bruge den? Er der nogen, der har nogle fakler eller noget? Ja, jeg har et par torches. Kan jeg bruge 18 weed? Nej, husk at tage emeralds, men de er også ret gode. Er det det? Ja, du emeralds, du kan trade. Jeg ved det godt. Men jeg tænkte... Hey, det er nat, drenge. Nej, skal vi se. Jeg bokker. Du sidder uenig i sagen. Okay, drenge, jeg bygger lige en højere til taget, ja. Så vi ikke... Nå, skal vi ikke lige sove, drenge? Jo, i vores dejlige nye soveværelse. Ja. Har en lille zombie lige ved siden af? Kom nu, drenge. Og der er zombie inden i, og der er en chest. Og der står one of us. Et eller andet. Ja, okay. Your tracks. Åh, oh, var det godt. Jeg kommer ned i loftet. Åh. Oh. Shit, zombie. Ah. Kom og ligge hos mig. Okay. Okay. Jeg kommer, drenge. Sorry. Så tager Brian og jeg de to yderste. Aha. Jeg kan bare se på villagerne derovre. Jeg er bare sådan lavet hul i øjnene. Wow. I monobrynet på den. Det er fandme hyggeligt, det her, drenge. Mm. Det er party. Det må vi gøre en anden gang. Ej, drenge, jeg skal lige på toilet 2 sekunder. Wow. Nå, men drenge, når vi har undersøgt den her village lidt nærmere, yeah. Som vi har nu, så skal vi, altså, måske, hvis der er nogen af der vil feste videre her, så... Zombie! Ja, zombie. Ja, jeg er klar. Ja. Men drenge, er vi klar til at gå hen til ham her, den fine snowman? Jamen, der er zombie lige ved sådan af. Han har en lille mini-vøn. Okay. Ham her. Og et hit til sådan der. Så vi har ikke zombien? Vi har der zombien. Nej. Zombien, nej, vi går ikke, den... vi går til snemanden. Snemanden? Vi går til snogården. I forvirret. Jeg er forvirret. Vi er noget Golden Grip Gaming, og jeg er forvirret. Nå, drenge, er I klar til at komme herind? Der er i hvert fald glowstone og en masse packed ice. Ulle, prøv at se, det er det helt nye. Det kaldes en skovl. Wow. Oh, shit. Drenge, vi spiser noget sejt. Jeg har ligesom ikke rigtig nogen skovl. Så. Okay, dreng, kig, dreng. Jeg ved ikke, hvor det er. Der. Shit. Ja. Okay, Mathias, vil du se noget sejt?
Jeg vil sige noget sejt. Wow. Hey. Jeg tror ikke, der er noget heroppe. Okay, okay, vi skal længere op. Ah, okay. Det værste er, jeg ikke rigtig har nogen skål, så... Ja. Og dreng, der er sådan en mand hernede. Jeg kan ikke længere ned. Ned? Og alle går op, du går ned. Jeg er rebel. Øj, der er noget heroppe i hovedet på den. Der er normalt lige sådan noget. I must protect you. Oh, der er et skelet. Ej, prøv at se, Brim, de hedder noget. I don't like snow. Ej, der er snow golems. Der er snow golems. Var der ikke et achievement med snow golems? Jo, du mener faktisk, skal jeg lige kigge efter. Jeg prøver det. Der er spruce sapling. Spapling. Der spasser faktisk ud lige nu, så... Jaha. Okay, drengen, den kan jeg ikke finde lige nu, så... Jeg har den, hvis det er. Jeg har okay. Den lige her. Hvad er det? Noget med en snow golem? Jamen, jeg kan ikke helt huske det, men måske var der noget. Var der ikke noget achievement med snow golems? Nej, men det, der er sådan nogle special achievements til serien. Nå, oh, okay. Det ser ikke lige sådan ud, nej. Dreng, er der kold i hovedet? Dreng, men om alle omstændigheder, der synes jeg ikke, vi skal ødelægge den. Kun det her. Ja. Ødelægger bare lige hans hjerne, det er lige meget. Se, det er død. Nu døde min skovl også. Jeg faldt ligesom ned. Godt brev. Rest in peace, miniskovl. Shit. Kunne så godt... Vi tager et enkelt pumpkin, skal vi ikke det? Og så kan vi lige erstatte det med den her... Per, prøv at se. Men drej, jeg tror også, videoen er ved at være slut nu, faktisk. Eller hvad? Jeg tror det. Vi skal gå hurtigt. Tilbage til vores sted. Vi skal lige hurtigt tilbage til vores nye sted, jo. Ja. Hvor vi skal slutte af. Ja. Jeg har armor her, det hænger med cashewpaja. Wow. Skal vi ikke spise det? Jo, skal vi ikke slutte af ved spisebordet? I sofaen ellers, hvis det er en sofa. Ej, det er en god idé. Jeg har lige været ude i IKEA, så jeg synes, vi skal have... Så jeg sætter det lige... Nej, det var et forkert billede. Jeg bytter det lige. Sådan der. Nej, sådan der. Ja, det er fint. Det er fint. Og så prøv at se her. Så gør vi lige sådan der. Ups. Nej. Jeg synes, der mangler lidt snibbold. Synes ikke? Ej, jeg kan godt lide, at man faktisk kan bruge... Man kan bruge snibbold til noget. Man kan rive billeder ned med dem. Sådan. Nå, men dreng, skal vi ikke lige skynde os at slutte af, inden Breum han terroriserer vores hjem? Jo. Men, det der var med. Men tak fordi I gør os med i 4. episode af Meet the Maps, og tak til Mathias for at være gæst. Ja, tusind tak Mathias, det var fucking fedt. Tusind tak Mathias, Canada. Ja, Canada. Oh shit, så er det med kæmpe billede. Men i hvert fald, vi ses! Bare akavet stemning. Jeg troede ligesom, vi var færdige. Hej! Hej!